Hos Mosquito Cykelcenter i Lystrup tilbyder vi kanongod service og en hurtig ekspedition. Vi kunne aldrig drømme om at sælge en cykel i en flad papkasse, som du selv skal samle. Det er vi simpelthen for cykelglade til at kunne gøre. Derfor sælger vi kun køreklare cykler, som er gennemsmurt, efterspændt, pusset og justeret. Så den passer perfekt til dine behov. Så står du og mangler en ny cykel, eller for den sags skyld en scooter, så kom ned og besøg os. Vi ligger på Lystrupvej 238 i Lystrup.